farfar. Hvad synes du? Den er flot. Dejligt glad tegning. I forgot the time, it slipped so fast. Stuck in the quicksands of the past. Albert, jeg tager på arbejde nu. Du må lige rydde op efter og få slukket lyset det hele. Det var godt. Farfar, har du set min opgave? Det lå inde ved printeren. Tak. Hvad tegner du, Albert? Jeg prøver at tegne tiden, farfar. Ved du hvad, Albert? Dengang jeg var ung, der skød jeg med bue. Vil det ikke være noget for dig? Nøglen virker ikke. Det er den forkerte nøgle, farfar. Den er lige her. Bare hænge jakkerne her. Nå, skal vi finde en bue til dig? Se, du står med en bil på hver side af stregen, og så holder du buen i din venstre strakte arm. Lægger en pil på, og du sætter pilen på under nokpunktet, den der lille ring. Træk mere tilbage. Og så? Slip.
vi ikke snart skyde med bue igen? Bue? Har været ude at skyde med bue? Ja, har jeg forresten fortalt dig, da jeg var ung, der skød jeg også med bue. Og jeg blev endda Danmarksmester.